Velkommen til TV Vestjylland. Vi sender hver morgen kl. 8, om eftermiddagen kl. 14.30 og tirsdag, onsdag og lørdag kl. 21. Så sender vi også på andre tidspunkter, men alle vores sendetider står her på skærmen, og det står også på vores hjemmeside, som hedder tvvestjylland.dk. Hvis du har lyst til at lave TV hos os, skal du være hjertelig velkommen. Send en mail til tvvestjylland@gmail.com eller en sms til 40 50 30 50. Alle er velkomne til at lave TV hos os. Og I er også meget velkommen, hvis det er, I har en eller anden god idé, vi skal lave TV om. Eller i en forening, organisation, virksomhed, iværksætter, hvad som helst. Vi er interesseret i alt mellem himmel og jord. Bare det er positivt. Vi sætter os bare op i et fly, og så flyver vi fra A til B, og tilbage igen fra B til A. Men der foregår rigtig meget, inden man overhovedet når så langt som til at sætte sig i et fly. John, vi sætter os ind i et fly, og ja, det er jo det. Og så bliver vi fløjet fra A til B. Men inden da er der sket rigtig, rigtig meget. Thomas Cook har afdelinger forskellige steder i verden, og i ejes af nogen uden i store vand. Hvem er det, der ejer jer? Jamen, vi er jo på den engelske børs. Så man kan jo sige, det er jo vores ejere, der er der, de aktionærer, der er der. Men det er rigtigt, vi er både her i Skandinavien, og så er vi i Belgien og i Tyskland ved Condor, og så er vi i England også med Thomas Cook der. Og så har du meget kontakt med dine svenske kollegaer, fordi I skal planlægge, hvilke fly, der skal hvorhen. Ja, vi er jo det, som vi kalder i den integrerede model, og det vil sige, at vi er jo ikke et flyselskab som andre ruteselskaber og lavprisselskaber, der sælger sæder direkte til passagererne. Vi sælger kun til rejsebureauerne, og det betyder jo også, at vores arbejdsmodel gør, at vi er meget, meget i tæt kontakt med dem. Og det synes vi er en rigtig god måde, fordi så er vi også meget tæt på kunderne, hver gang vi tager nogle beslutninger omkring de ture, vi skal afsted på, hvordan vi skal behandle vores gæster, og hvordan rejsen i det hele taget skal være. Så der kører vi et meget, meget tæt samarbejde med vores egne rejsebureauer. Og når nu I skal ud med folk, gæsterne, første gang, så er det noget med, at I skal hjem igen med et tomt fly. Ja, fordi som charterselskab, der kører du altid kun i sæsoner. Du har et vinterprogram, og så har du et sommerprogram. Og tager vi vinterprogrammet, som vi er i lige nu, der flyver vi rigtig meget de kanariske øer, Las Palmas og Tenerife for eksempel. Og når vi starter det hen i efteråret, jamen så har vi jo ikke nogen gæster, der er dernede, så det vil sige, at der flyver vi tom hjem igen. Og tilsvarende, når vi så slutter hen i foråret og skal starte på sommertrafikken, jamen så har vi jo så et tomben ud for at hente gæsterne, eftersom der ikke er nogen, der skal derned. Men så gør vi jo tit det, at da vi jo samtidig i den samme periode jo har eksempelvis flyvninger til Mallorca, der starter op, som så har modsat tomben, jamen så kombinerer vi de flyvninger der, sådan som man for eksempel i april måned, der kan du flyve København-Palma, og så flyver du tom til Las Palmas, og så henter du gæster hjem på den måde der. Og det er her, at hele det puslespil kommer med, at man skal have så meget få sæder, tomme sæder rundt i luften. Ja, altså hele puslespillet starter jo år i forvejen. Vi starter faktisk mere end halvanden år før den pågældende sæson. Nu er vi inde i vinter 14-15, som vi kalder den. Vi har jo næsten slutsolgt den. Jeg tror, vi har solgt omkring 97% af den sæson. Så er vi i fuld gang med at sælge næste sommer, som jo har været færdig længe. Den kommende vinter, altså vinter 15-16, den har vi planlagt også for længe siden, og salget er godt i gang der. Så nu skal vi snart i gang med sommer 16. Og det vi jo normalt gør, det er, at vi ligesom tager udgangspunkt i, hvordan går det så for den kommende sommer? Hvordan ser salget ud? Hvordan ser trenden ud for sommer 15? Og det bruger vi så i det grundlag, vi så skal bygge vores sommer 16 på. Så det puslespil, som vores turoperatør, altså Spies, rejser her i Danmark og i Vingen i Norge og i Sverige og til Tjæreborg i Finland, de melder ind til en central organisation i Stockholm, der samler alle de her forespørgsler for sommer 16, baseret på, hvordan går det den tidligere sæson, sommer 15, og måske endda også tidligere. Og så er processen den, at når de ting de er på plads, og vi kender deres ønsker for sæsonen,
så ved jeg i mellemtiden, hvad har vi af fly, hvad har vi af kapacitet, hvad skal vi låne i England, leje i England, skal vi have noget fra Tyskland, hvad er der af vedligeholdelsestjek på vores fly osv. Og når jeg ligesom kender kapaciteten af flyene, turbatørerne kender deres demand, altså deres forspørgsel for seats, jamen så sætter vi os sammen, og så får vi puslespillet til at gå op på den måde der. Og hvis nu lige pludselig der sker et eller andet katastrofalt, hvad sker der så hos jer? Fordi lige pludselig er I måske nødt til at cancel noget afgang for at hente gæster ud i store verden. Ja, det har vi jo set nogle gange. Desværre det er heldigvis meget, meget sjældent, at det sker. Men vi så det da i hvert fald i forbindelse med tsunamien i Asien i sin tid. Vi havde jo mange gæster i Thailand på det tidspunkt. Vi så det også i forbindelse med vulkanen, vulkanskyen, der lagde hele flytrafikken ned i Europa. Jamen så er det jo ligesom væk fra den almindelige planlægning, men det har vi selvfølgelig øvet os på. Vi har sådan et crisis management system igennem hele gruppen, som vi benytter os af. Så vi ved alle sammen, hvad vi skal gøre i sådan nogle situationer. Der er ikke nogen situationer, der ligner hinanden, men du har i hvert fald nogle grundlæggende rammer til, hvordan du skal håndtere det her. Det gør vi i fællesskab med vores søsterselskaber og hjælper der for hjælp derfra, hvis vi har behov for det. Men vi gør det i høj grad også sammen med turoperatørerne, der jo er i kontakt med gæsterne. Og selvom I er konkurrenter, så alle flyselskaber, der har ledig kapacitet, tager ud og hjælper hinanden. Det så vi meget tydeligt under tsunamien. Vi havde mange gæster med hjem, både fra vores egne turoperatører og fra andre turoperatører, som vi havde lavet aftaler med, men også gæster, vi faktisk ikke anede, hvem var. På det tidspunkt var det kun et spørgsmål om at få fyldt flyet op, til der maksimalt sikkerhedsmæssigt kan være i det, og så komme hjem derfra og få at sende nogle nye fly derud med tæpper og mad og hjælp og læger og alt muligt andet, for at sørge for at få gæsterne hjem så godt som overhovedet muligt. Og nu siger du sikkerhed. I gør af og til det, at I tager et fly ud, og så laver I nogle sikkerhedsøvelser for at komme ind i nogle rutiner for medarbejderne? Det gør man også. Vores crewafdeling laver rigtig mange sikkerhedsøvelser. Det er en helt naturlig ting i deres træning, og det vedligeholder de selvfølgelig med jævn mellemrum. Men ved man, hvad der sker, hvis det er fly, lige pludselig der sker noget? Kan man så forudse det? Som jeg sagde før, der er ikke nogen af de typer hændelser, der er ens, men jeg tror, vi kender næsten alle scenarier på hvad der kan ske, og det er jo selvfølgelig det træning, den ligger inde på. Når nu man finder ud af, at en sæson den kører ikke som tidligere sæson, hvad er det så, at man gør for at få fyldt sæden op? Ja, altså, vi gør jo ikke noget som sådan her i flyselskabet. For I har solgt sæderne? Vi har allerede solgt sæderne til rejsebureauerne, og det vil sige, at det er jo egentlig spiserejser, der i første omgang sidder med hovedpinen hos os. Og de gør selvfølgelig det, at de går ud og laver nogle forøgede kampagner, og de sætter priserne ned, og de gør jo alt, hvad de kan for at få sæderne solgt. Men man gør jo også det en gang imellem, at hvis man sådan ser en tendens til, at den her sommer ser lidt skidt ud, jamen så kan man på et tidligt tidspunkt gå hen og lave nogle annulleringer, simpelthen for at begrænse skaderne, kan man sige. Og det, der interesserer jer og Spis Rejser, det er gæsternes velvære, og det er både med maden, komfort og alt muligt med himmel og jord. Det skal man opleve fra, man står i lufthavnen, til man lander i lufthavnen. I har noget kildesortering ombord, og har haft det i mange år. Ja, det har vi. Ja, for at svare på dit første spørgsmål først. Det er rigtigt. Vores første prioritet, det er, at gæsterne har det rigtig godt. Og det er jo derfor, at vi har valgt at køre det, jeg kalder den integrerede model, hvor vi er en del af et rejsehjul. Og det betyder, at vi kan godt lide, at vi har ligesom kontrol over processerne fra første færd, at gæsterne bestiller deres rejse på nettet, og så til de er kommet hjem igen, og faktisk også lidt bagefter, hvor man kan komme med nogle gode tilbud til dem, og nogle evalueringsskemaer, som vi bruger til at sikre vores og forbedre vores kvalitet. Så på den måde er vi et lidt gammeldags, men stadigvæk et meget kvalitetspræget flyselskab, der sørger for, at gæsterne er i trygge hænder hele vejen igennem.
De køber rejsen hos Spisrejser her i Danmark. Allerede der begynder vi at tage kontakt til dem. De får mulighed for at købe ud af det tax-free valg, som vi har, som er meget populært. De kan bestille deres mad, de kan bestille deres specielle sæde, hvis de ønsker at sidde ved vinduet eller have lidt ekstra benplads. De kan bestille ekstra mad, de kan bestille det, vi kalder Royal Meal, som vi sælger rigtig meget af efterhånden. Og så får du dem i lufthavnen, og du får dem ombord, og du har dem nede på destinationen, hvor de ligesom også er inde i hele det her rejsehjul hos vores rejsebyråer. For så igen at vende hjem og komme op i et fly, hvor folk de ved, hvordan man skal håndtere de gæster, vi har. Så på den måde er vi en del af et rejsehjul, som vi holder meget af selv, og vi prøver hele tiden at forbedre. Og så giver vi jo gæsterne alle mulige muligheder for at lave nogle tilvalg, og det kan jo netop være, som jeg sagde før, ekstra mad, en bedre kvalitet mad. Man kan også få bestilt noget champagne, og du kan for eksempel bestille champagne, hvis nogle af dine venner skal afsted. Så kan man ringe ud til vores airshoppen og bestille en flaske og sige god ferie til dem. Og der er sådan en hel masse tiltag, sådan så at vi ligesom prøver at have folk inde i trygge rammer hele vejen igennem. Herunder også det, vi talte om før. Skulle der ske noget derude, jamen så er der guider på plads. Der er en utrolig effektiv emergency service i gruppen. Så i alle aspekter har vi ligesom god kontrol på gæsterne, og de kan være i trygge hænder hele vejen igennem. Yo no voy a deshilar sus carnes y a mandártelos
cosas que hace que me compre un vestido y que baile toda la noche conmigo, que quiera abrazarme y el pelo acariciarme. Dime qué hace si él es tu buen marido, yo tu amiga confiable. Yo no soy una loba, no, yo no voy a comérmelo. Yo no voy a deshilar sus carnes y a mandarte los huesos. Yo no soy una loba, no, yo no voy a robártelo. Mira, yo no voy a devorarla y no debes preocuparte. Zumba, er du med på Zumba?
Zumba, det er Zumba, Zumba. Zumba, dans nu med på Zumba. Zumba. Tusind tak. Selvom han er ny her på Danstopscenen, så er han faktisk en garvet musiker. Han har 25 år på banen, og vi skal høre et nummer, som er hans debut-CD her. Og det er blandt andet lavet af René Togehøj, som sidder hernede foran. René, han laver rigtig meget musik til rigtig mange kunstnere, og det gør han jo så godt. Og jeg tror endda, jeg har engang sunget et stykke musik, du også lavede. Ja. Noget med tid til at drømme, eller hvad der var for noget? Plads til at drømme. Lige præcis. Det var også et af dine numre. Du laver musik til rigtig, rigtig mange. Og det her nummer, vi skal høre fra Andy Sørensen, det hedder Tusind Kys. Vi har det godt, har købhus og bil og bo. Men alligevel, der mangler nu. Jeg er lidt gammeldags, når jeg vil gifte sådan i det rigtige stads. Jeg har forsøgt med tusind kys og mere end tusind søde ord. Jeg rydde roser, men det hjælper ikke en spor. Jeg har bestukket dig med gaver, været ned på knæ så tit, at mine bukser de er blevet temmelig slidt. Skønt jeg for nej, så bliver jeg ved. Din stedighed, den vil jeg slå. En dag så skal du op ad kirkegulvet gå. Og når præsten han vil spørge dig, så må du svare ja. For jeg vil trods alt det mig, at du vil have. Vi har to børn. Og nu jeg forleden dag, så de lidt på mig, før de sagde: hør nu her, far, burde mor ikke hed det samme som os. Jeg svarer, de er bare mor, der lidt på trods. Jeg har forsøgt med tusind kys og mere end tusind søde ord. Jeg rydde roser, men de hjælper ikke spor. Jeg har bestukket dig med gaver, været ned på knæ så tit, at mine bukser de er blevet temmelig slidt. Skynd jeg for nej, så bliver jeg ved, din stedighed den vil jeg slå. En dag så skal du op ad kirkegulvet gå. Og når præsten han vil spørge dig, så må du svare ja. For jeg ved trods alt det mig, at du vil have. Jeg har forsøgt med tusind kys og mere end tusind søde ord. Jeg rydde roser, men det hjælper ikke spor. Jeg har bestukket dig med gaver, været ned på knæ så tit, at mine bukser de er blevet temmelig slidt. Skønt jeg for nej, så bliver jeg ved. Stedighed, den vil jeg slå. En dag så skal du op ad kirkegulvet gå. Og når præsten han vil spørge mig, så må du svare ja. For jeg ved trods alt det mig, at du vil have. Tusind tak skal jeg. Det næste nummer, vi skal have, det er et nummer, vi alle sammen godt kender. Et nummer, vi alle sammen godt kan synge med på. Det er et nummer, som handler om Louise, der godt kunne lide at gå til bal.